Så skal du bare over lande lige om lidt. Hej, hold. Hvad laver du? Prøv kun at holde A inde nu. A inde? Nå, fordi vi skal... Never mind. Det skal da fucking svært. Vi skal have kontrol, og så få land og break. Ja, vi skal stadig over mod pil. Øj, shit. Wow! Skal du nok bruge kontrol til at bremse, når det er. Kontrol is anything. S! Det er godt. Yes! Hvad the shit? Bremsevending! Fuck dig, K. Fedt, du lavede en håndbremsevending. Hvad sker der, når han lige laver en 3? Det er fedt. Det er så genialt. Man skal lige op i luften. Nice. Nå, hvad skal vi hen nu? Skal Thomas prøve at flyve den, eller hvad? Vi skal bare, vi skal lov til en ny side mission nu, tænker jeg. Hold kæft. Så lad os tage flyveskiveren hen til en side mission. Ja, der er en side mission over, hvis I joiner min. Vil I flyve igen nu? Ja, så kan Thomas prøve den. Den er væk jo. Det er en quest, vi skal med en chopper. Den er her stadig. Den er her stadig. Vi skal over sjældent chopper der. Hvorfor er der ild i den? Hvorfor ryger den? Ej, det er bare... Nå, det er bare... Ja, den startede, okay. Yes. Der skulle bare have været det der musik til at starte med. Nå. Du skulle nok have lettet den anden vej. Hvorfor? Vi skal imod pilen. Du staller nu, du staller. Nej, jeg gør ikke. Du er mega pro til det her. Sådan vil det der fly aldrig kunne flyve i virkeligheden, det er helt perfekt. Jo. Det her er based on true events. Det er 100. Jeg ved ikke, hvor du vil lade den. Jeg har ikke nogen landing. Du er ikke hen til den der? Jo. Marker? Jo, men vi skal jo hen og tage en hel... Der er enemies derovre. Land på bakken. Så den er lige her jo. Du kan bare lande lidt på vejen, det kan du også. Like a glove. We got company station. Piss easy. Deploying drone. Der er sådan en bil, den jeg godt vil have. Der er en lige der. Det er også det, jeg siger. I'm looking at a small group of tangos. That's one tango down. Back it up, back it up. Ikke lad ham tage flyet. Ja, okay. Det kunne være, at jeg skulle have fortalt det til at starte med. Hvis jeg begynder at skide på folk, så tager de helikopteren og flyver den. Og så kan man ikke. Så er side mission failed. Nå. Jeg har en god nyhed til gengæld. Class A uniform. Shitballs. Hvor er I henne? Inden ved helikopteren næsten. Der kommer nu, drengen. Oh hell. Well, there's always another chopper out there somewhere, right? Ah, shit. Well, that was messy as shit. That was, yeah, it was. Nå. Den spawner igen lige om snart, hvis vi bare løber lidt væk fra den. Ja, så bare kom lige i et vehicle. Jeg har det perfekte vehicle til at komme hen med.
Kom nu, Looks like Sander. a location for Jamen, one jeg of skal those lige have cartel grønne ting. antennas. Let's shut it down. Men der er jo Jesper Børne. Og han er her også. Han er med. Skal jeg bare lidt væk, siger du? Det er i hvert fald det, jeg har forstået på det. Vi kan tage op og tage det skillpoint der imens, eller hvad? Der er et skillpoint lige op til højre. Så hvad for noget? Et skillpoint, ja, den vej der, fortsat. Det er jo... Nej, den anden vej, sorry. Og heller ikke den der, den anden, næste. Forkert vej. Forkert vej også. Ja. Du sagde lige den anden var forkert vej. Ja, der er også 3 veje. Nu er det den rigtige Den vej. kom vi sgu derfra. Så var den her vej. Ja. Hvor er det, vi på vej hen? Op og tage et skillpoint. Jeg tror ikke, jeg er på nogen mission. Nej, vi er heller ikke en mission. Det er bare Nå. et skillpoint. Bare op til der, hvor B'eren er. Ja. Right before we shipped out for Bolivia. You? Tried to call, but missed him. Probably at my son's football practice. Had to leave a voicemail. Så til venstre her et eller andet sted. Miss him? Every damn day. But it don't matter, I'm still getting divorced. Ja. Covert deployment. Can't say where you're going, can't say when you're coming back. One day you're there, next day you're gone. Nå, jeg henter sgu lige et glas cola, mens jeg Og venter så på til det venstre der. op på vejen her. I'm happy I'm getting an honest divorce. Remember Kozak? The motherfucker came home. Skal bare lige kunne komme op på den. The whole goddamn house except for a single fucking chair. Cleaned out the bank account too. I know. I just try to make every moment count when I'm home. Give them everything I got. Hope it's enough. And now y'all sad sack motherfuckers see why I'm still single. All I'm worried about back home is the lift kit I ain't yet put on my truck. Ja. I think with all their money, the cartel would make it nice and metal. Damn, jeg kan have meget armor nu. Og jeg tog også den der med 25% mere. Og jeg er oppe på 75 nu. Du er for vild. Jeg kan have fucking meget armor nu. Hope this thing's got plenty of gas. Their lieutenant's running away. Lieutenant, han er løber væk. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Om man kan se ham på kortet. Den dem, der sidder der fodboldmål der kan holde til en bil kørende i lortet. Sådan. Så er ryddet op nu. Easy, easy. Så skal vi bare have helikopteren. Men jeg skal lige trykke på noget her, han er blå nu. Det gjorde jeg ikke før. Det gør jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvad det er.
En stjerne. Nå. Borner, skal du også flyve en helikopter der? Ja, lad mig flyve den helikopter, mand. Ja. Så gør jeg lige også. Bonus metal acquired. Smager mig en mad, det er beer back. Don't get me killed. All flyer. Nu skal du vente på mig lige, ikke? Men jeg rører ikke noget, jeg bare sætter mig ind i den. Så hold lige på kontrol. Nej! Ikke sidst. Jeg er med nu. Hvor skal vi flyve hen med den? Det er vist på mappet, ikke det? Hvad er nu det for noget, den gør der? Escape resume? Nej. Det er så ikke, hvad vi skal, men... Det har jeg ingen idé om. Satan, hvor skal den hen? Jeg tænker, at den skal over til den grønne pil på kortet. Den grønne bil, yes. Den flyver Nej, det er en eksplicit side hurtigt. mission, den der har market derhen, jo. Nå, nu skal vi nok køre Sander, hvor vi skal hen. Er det der? Nå, det er derovre. Okay. Det er der. Hvordan flyver man fremad? Det gør du med W, jo. Så tipper den fremad, jo. Så kommer den jo fremad. Jamen, skal den tippe så meget her, eller hvad? Nej. Så får du også meget fart på, jo. Nå, nu skal du til at bremse lidt, der ligger det på den anden. Ja, og du vil, så skal du bare have den ned. Ikke så hårdt. Ikke så hårdt. Nej, jeg er ikke klar. Det var fucking nemt. Jalla. Ja, lige præcis. Ej, jeg kom til at samle en lortevåben op. Nå. Jamen, så kan jeg rigtig lave jalla nu. Still got a lot of rebels fighting back around here. Itakwa was spared a lot of the early fighting. The plug is going after them. Hard. Rebels are pretty well dug in, though. We ought to be able to tip the scale. Vi er snart halvvejs igennem med den her... Skal vi have den der... Hvad? Skal vi have den der gasolin? En deroppe? Side mission. Nu skal vi tage helikopteren her, så flyver op og nakker den. Yes. Har jeg startet den, eller hvad? Ja. Okay. De er 5.000. De begge to, de vil hurtigt smøre sådan en Europa med mens her. Nu flyver det op. Hvorfor har jeg den ikke? Er der en, der lige kan markere den, Kylle? Kæft, det er ringe til det her, det er helt perfekt. Hvad gør vi her, drenge? Nu flyver den ud af zonen, jo.
Ja, du har køle. Du er ved at være Den er tæt kørt på. over. Den er kørt over på den anden side her af vandet. Pisses me off seeing all these supposedly Nej, det kan jeg godt se. businessmen coming to Så jeg ved ikke, om vi skal blive med at følge den, eller hvad vi skal. Jo, det synes jeg. Den skal fucking hakkes. Men vi venter lige på... You're thinking of Napoleon. vi venter lige på Thomas. He's this Afghan warlord we used to work with. We got to calling him Napoleon because he was so short. We delivered that fucker a lot of money and he kept giving us Taliban corpses. Hvad? Shit, that Hvad? guy. Og så når vi bare hænger lige over den. I mean like salt in the battlefield, dude. Nej, for de begynder at skyde på os. Wanted to put him in your pocket, but not in the cuddly way. Kind of like a lizard or something. Så begynder de at skyde på os. Bearded lizard. Nå for helvede. Nej, det var godt. Vi må dræbe en helikopter, når det er. Det er jo sådan rimelig meget hostile area, det her. Ja. Det tør fandme siges. Prøv lige at se den bil der ud til højre. Det kan vi ikke endnu, det der jo. Nej. Vi venter til, den kommer lidt længere væk. Skal vi lave en roadblock herovre ved broen, eller hvad? Nej, ikke nu. Det er et godt sted at stoppe den her ved broen. Ja. Men Thomas er stadig. Nu ser vi lige, om vi kører til højre eller venstre her, så kan vi flyve langt, fordi det er helt langt vej, kan jeg se. Ja, Supply truck is den getting går away. sydover. Okay. What? Yeah. Whoa, no! I flew! Fuck shift. Det gør jeg også. Fuck kun shift. Hvad laver I? Vi er ved at blive skudt ned. Flyv væk fra den. Fuck! Der er en eller anden, der bygger. Ja, det tror jeg på. Nej, nu er vi bare suspected. Der er en helikopter over os. Okay, Albino, bare flyv fremad. Flyv forud Så. for den. Nu er vi haunted. Shit. Vi har lidt holdt der og ventet, hvor jeg bare lå helt perfekt og ventede på den. Ja. Nu er vi vel okay her, ikke? Jo. Side mission failed. Failed. No. Hvor er vi så hen? Drenge, Jeg har ingen idé. tænker du, Kyle? Nu trykker map, det er dejligt stille. Ja.
Skal vi sætte en side mission dernede i stedet for, eller hvad? Ja, hvad er det? Vi skal clear et område ad gangen. Ja, kan lige sætte det. Sådan der. Jeg har joint. Der er 4 kilometer. Det kan den godt nå at flyve derhen. En helikopter. Den er jo i god stand. Den er i hvert fald i stand. Det der lidt sorte hus der. Så det der alarm der kører det perfekt. Prøv at dreje kameraet omvendt, så du ser det forfra. Så du trykker alt. Prøv at se skærmen. Jeg kan ikke se noget. Perfekt. Det er jo bare nærbam, der kommer ud af den. Ja. Ja. Land her omkring. Når det er en konvoj, så er den foran den. Den op. Ja. Vi skal lande sådan et godt stykke foran den i hvert fald. Ja, her er vi krydset heroppe. Ja. Smid ned her. This location for intel? Perfect. Like a glove. Skal vi have nogle vejen spærret, eller hvad? Out of the car, amigo, right now. Wow, shit. En bil. What's your fucking fire? Civilian down. Okay, det gik ikke specielt godt. Jeg skal ikke grine. Den der bil er kylde. Wow. Vi tager boogien her. Hvad kører I sammen, eller hvad? Nu tager den mig. De kørte mig over. Jeg Fik du dem? Det ved jeg sgu ikke. Gør jeg det? Jeg tror, jeg fik kørt dem ned. Tror jeg. Damn, that's gonna hurt. shit. Jeg vil tage lige samle det våben op der heroppe. Jeg har ikke Kommer noget. flere? Jeg er i hvert fald nødt til at komme ind. I en eller anden bil. Fuck. Så der. Hvad har det gjort? Okay. Jeg tror, vi skal have en bil, når det er det. Men det er også bare vildt, den der konvoj der. Den hjerner jo bare ind igennem. Ja, præcis. Jeg er ved at rest. Ja. Jeg er ved at rest. Frag out. Get some. Jeg har en bil her. We got a civilian down. What the Alright, vi fuck skal are you videre. thinking? I'll drive. Gå ind i bilen. Fuck. Ja, jeg kan godt flytte mig over. Nå. You just Good took job. out a rebel. Hov. Det Hov. købte du ind. Nu er vi over i det nye område derovre igen. Kylde. Ja, det kan jeg godt se. Vi skal på en eller anden måde have vendt om og kørt tilbage. Hvordan? Right there. Spy tank. Skal vi lave storyline, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Fuck, noget god musik, de spiller her. At you with the back-to-back hits. You know, given our reputation for being villains, you think more cars are not going to Expand. But whether you're Hold to fast travel. or if you go for the crispy white t-shirt and the 501s with the crease irons all sharp and shit, we usually dress with a little more tan and brown. Sometimes I think it might be
Mano e mano. Wow. Der er meget lyserødt derinde. Ja. Okay, lyserød, det er det sværeste der er. De har også de bedste våben dog. Ja, jeg har et lysrødt våben lige nu. Eller det er i hvert fald... Ui, det her kan jeg godt huske. Der er fucking mange. Det er fedt. Det ligner et fængsel af en art. Jeg har en drone ude. Jeg vil have en sniper, om den har dog. I got eyes on the Jeg synes, jeg var ikke fan. Sniper, top of the tower. Man vil bare begynde at snipe dem. Ja, sniperne kan du godt tage ud, uden at de er That's one. alert af folk. Here we go. Got it. Eyes on the Unidad captain. Hey, an Unidad soldier. In the bunker. Okay, this is the Unidad firebase. We're looking for the captain who's in contact with Yuri and Polito. We need the target alive. Roger that. We need the target alive. Det var vigtigt. Hold up. They're gonna spot you. Tango Du number må ikke 3. smadre den der, eller hvad? Eyes on the third. Jo, men ikke, så skal du ind igennem. Så skal du kaste en nade derind. Kom ind her, eller hvad? Nej. Wow. Jo. Thomas, der er en bil, du godt kan lide her. Og der er skud lige ved siden af. Og de går også hen og tager skud. Det er mega fedt, dem man lige har befriet. Husk, der er en af dem, der ikke må dø. We got a grunt all by his lonesome. Right in the bunker. Right in Kan the man tage den her med en granat, eller hvad siger du? Ja. Gå herhen. Sådan. We've cut their power. Wow, det var måske dumt. Bare en smule. Han er bare oppe i huset derovre. What? Jeg ramte ham clutch op med en fucking sniper rifle, og han døde ikke. Jeg er død inde i et lokal. Er du nærheden af ham, Jesper? Ja, jeg skal lige ud med den her drone her. Jeg kommer ind og tager dig. Oh. Ah, ja. Ja. Jeg ligger op til ham der. Tango down. Oiga, what the hell is this? How's it going, fuck stick? Pendejos. How's it going, fuck stick? Jeg har ham her. Jeg tager ham med ind i huset. Ja. Jeg tager ham op først sal, og så bliver han interrogate. But that's your choice. With a pair of sick fucks like Yuri and Polito, one day that might be you hanging from their ceiling. You can't trust them. It would be a relief if I took them out of your life. Look, I'm not a snitch, but let's just say, yeah, they freak me out. The thing is, they're not even in Itaqua. So call them back to Itaqua. Tell them you got a package ready. Oye, Polito. I got a lamp. Der er en weapons cage hernede også. Con Borrego. Vale. Det burde næsten gå weapons case hunting. Det er der, man får ny våben permanent og sådan noget.
og scopes og whatnot. El reporte indica que no hay signos del enemigo. Estamos bajo el fuego de armas enemigas y no sabemos cuántos son. Ya vienen en camino tropas de apoyo. Har vi ikke taget missionen? Jo, vi skal bare væk herfra nu. Der er en weapon case, jeg ikke har taget. Der er en weapon case over, jeg ikke har taget. Standing down. We're good to go. Ingenting her. Jeg vil sige, der er en blå ind der. Vi må have den. Target number 2. Blå er det vigtigste. Der. Ja, weapons cases, det er nice. Skal vi tage en båd så og smutte bagefter? Ja, lad os gøre det. Og så skal vi en etage med op, når det er der. Der er der ikke noget loot her nu. Og det er en kæmpe weapon case, den der jo. Der var en shotgun i. En shotgun eller sådan noget, ja. Super shorty. Nu taler vi om en kyles teaser igen. Jeg kan lide det. Found a decent shotgun over here. Og så er det ham på den både der. Er I klar, drenge? Vi kan tage hver vores båd her. Lad os det. Jeg vil gerne med i. Jeg ser de spiser. Nå for helvede. Jamen, hvor skal vi... Så har jeg en machine gun nemlig. Hvor fanden skal vi så sejle hen? Ja, det er så spørgsmålet, hvor fanden vi kan sejle hen. Men altså, umiddelbart kan jeg kun se, at der er en weapon case over i højre side herovre, og der får man sådan en light machine gun. Det er Rainbow, ikke? Ja, der. Okay. Jeg har meget det. Men jeg ved ikke. Jo, så kan man det. Det er også under broen her, måske. Okay. Vi gør det. Ja, følg mig. Du er så triggerlederlig, Kruse. We ought to be able to find some intel around here. Prøv at se vandet, dog. Fucking sindssyg kvalitet. Ja, det ser lækkert ud. Prøv at se, når Thomas skyder i det, dog. På skyd, Thomas. Ja, det ser nice ud. Så hold til højre nu. Doc, it's close to some locals. Nej, det er vandrør. Nå. Jeg fik tjekket ind den båd. Ja, den er fed. Nu er jeg altså op og score en bil. Ja, vi skal op og have bilen her. Jeg har jo lige vasket mig lidt her. Det kan lige skyder du dem, eller hiver du dem bare ud i kølen? Nej, jeg skyder på bilen, og så hopper de selv ud. Hvorfor sidder du der? Hvad fanden laver han? Hvorfor går de jo herude midt i ingenting? Kør ham derned. Nej, fuck ham. For helvede, mand.
Jeg har bare kørt så pænt hele kampen. Jeg synes, det var lidt boring. Den ene sten, bare fuck you. Okay, vi kommer fra low ground nu. Jeg stiger af her. Kan vi ikke hoppe op herover eller hvad? Jo, det er det jeg tænker. Jeg sender min drone i hvert fald. Got another tango. Tango number 3. I'm looking at a small group of tangos. Sniper out there. Oh, he's dead. Og så. They're on to Billy us, John's watch trying out. to escape. He's gone. Det er et genialt sted, du er, Jesper. Mener du, det er rigtigt, eller er det en joke? Nej, mener jeg sgu da. Ja, det er godt. Altså, det kunne godt være, at du var en trold, jo. Nej. Hvis jeg så kunne ramme... Hvis I bare kan spotte nogle flere, så kan jeg pille dem her op fra tårnet. Jeg kan lige prøve til dronen. Vi burde faktisk have en specifik, der går talent op i dronen. En, der kører væk. Der er ikke umiddelbart noget at se. Nej. I kan se på minimap, hvorhen der er lidt aktivitet. Desto mere det lyser, desto flere mennesker er der. I see a second target. Der blev dronen ind i huset. Frag out. Ja. Jeg tog bare en håndgranat derinde, Jesper. Nå, det var kyle. Det var kylepækken der. Ja, fået nok. Ja. Han der kører væk i bil. Kan vi nå til ham? What's up, Karen? Jeg tror det ikke, nej. Thanks for that intel on the rival cartel. A bit of misinformation, all that glow. Det var fucking tøst der. It helped out with that Sicario El Jefe maybe interrogating. Og det var heller ikke det, vi kom for. Det var, vi kom for det her våben her. Urian Polito was the first time I'd ever enjoyed hurting a prisoner. Check it out. Weapons case. I got a new light machine gun here. Ordentlig stor motherfucker. Den dør den her nu. Fuck, Vil du have den i fregatten? Jeg kan køre hele natten. fuck, den er mange skud. Slik mig stående, Pepper. Ja, jeg flytter til Syrien, eller Arabiens land, eller Perkerland. Nå. Jeg har lige været ude og kigge på Sigel, de ved, og alle de der store, fede, dyre biler der, det er sådan nogle kratmusker, der kører i. Så hvis jeg flytter til deres land, så må jeg også gå på sådan en vogn. Hvor skal vi hen, drenge? Så er jeg på vej om til jer. Har I taget begge to? Jeg har taget weaponcasen. Nej, det fuck, det har jeg da glemt. Det var bare det vigtigste. Jeg var idiot. Det var det, vi kom for, mand. Det var det, vi sagde til dig, du skulle huske den kasse der. Albino, jeg har fået Windows 10 nu. Sådan. Jeg kørte ind og sagde, eller jeg ringede ind til og sagde til ham, Modiafa, hvis ikke du skal hjem til dit hjemland, så kender jeg en, der spiser en halv Viagra, så han er stærkere end dig, og han kommer i morgen. Okay. Så sagde han, nu når der kommer sådan en reservesvensker der, så må jeg hellere give dig en Windows 10. Er der flere nu? Hvad er den her udråbstegn herhen så? Hvad for en udråbstegn? Der er en udråbstegn på minimap lige omkring... Ja, det tror jeg har ikke noget. Det tror jeg, det er documents måske. Ham, eller hvad? Jeg har ikke noget her. Nå. Bare mig. Du har snart en midtslur, kan jeg høre. Jeg har bilen, vi skal køre i. Bonusmedalje. Grus. Hvad? Kan vi andre være her, eller hvad?
Nu kom massen hjem i hvert fald. Lad os lave den der. Jeg kan ikke sidde her, Kruse. Men du kan bare tage den. Loaderen. Men bare tage den der med. Den er jo fin at have. Hvor skal vi hen? Jeg har... Vi skal bare følge grøn. Need your car, brother. Out. Så vi bare hver vores bil. Okay. Det er sådan, vi ruller. Hvor ruller I? Shit! Er der langt ned der, eller hvad? Et. Jeg ligger på hovedet. Jeg kan ikke noget. Jo, jeg falder. Kom så, jeg kan ikke noget. Mere. Har du set Cisse Bogsand, eller hvad? Albino, man. Vent på os. Hey, be honest. Y'all ever tried it? Tried what? You know. Det var det, I fik ud af efterladet en gaffeltruk til Albino. I tog den hurtige vogn. For helvede der. Ja, Albino kom sgu også ud den samme vej. Hell no. And off the record. Min, den satte sig bare fast på hovedet. Just to see what it was like. Den jammede sig simpelthen. Jeg har stille der. See what it was like. Yeah, man. Kæft, den er smadret, den er helt Det er okay, at jeg kunne jamme min ned på to med sten på den måde der. Jeg landte under dig, altså. Du lå over mig. Skal vi smadre den? Ja, fuck ham der, mand. Fuck you. Slog jeg den lige? Den er smadret. Nå, der er en, der er liv her. Der er en mand, der er liv her. Jeg kan ikke køre. Med at køre, kan jeg ikke skyde ham. Han er død. Nå? Jeg ved ikke, om jeg er død. Er jeg død? Jeg synes, det er et meget voldsomt spil, I har lukket af. Han ikke sove i nat. Så ham der står stille der. Ham der står stille der. Jeg hjernede bare hen over ham. Det var helt perfekt. Hvor er det dumt. Hold kæft. Hvor er det fedt. Og det var altså helt min skærm, den var bare grå, som da jeg er død. Nej, det var jeg ikke. Okay, og så begynder den bare at komme ild i. For helvede, er der ved at dø af grin, mand. Det var fandme genialt. Der er en bil mere væk, skyd der. Jeg leder lige. Den er død. Tango Mark. He's a little close to civilians. Ja, var det her, vi skulle være, eller hvad? Ja, op til højre. 500 meter op til højre. Det her det er en vej, altså. Det kan du vel se. Jeg kan næsten ikke trække den her spand. 200 GT. Ja, det står der bag på, der står GT. Den har ikke været GT i nogen som helst verden, den her bil. Rente tung. Det er sjovt. Kæft, det var fedt, den der rendegraver, du havde fat i. Det var fandme ærgerligt, vi ikke holdt den i gang i den længere. Er du sådan, den sætter sig fast? Jeg kan gå hurtigere end det her. Hvor er det dumt, mand. Du kan løbe hurtigt af en bil, der ikke kan køre. Hvad fuck sker der? Nu kan jeg komme til sidste stykke. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Sådan der, dreng. Kører vi fandme. Men fanden kommer vi ind? Vi skal springe os ind. Nej, vi skal springe os ind. Springe os ind? Hvad snakker du om? Frag out. Come en mierda, culeros. Vent det. Frag out. Get some. Tango is fucking shit, man. Au, hvad laver I? Det laver ikke noget.
slipper I bare væk fra mig. Hvad med I resser mig? Det gør... Den her mission er på tid. Jeg ved ikke, hvad der er, vi skal. Vi skal ned og hacke den der computer. Nedenunder, der vi kan ikke komme længere ned. Vi skal op. Hvad? Ah, nej. Jeg er i gang. Det er Gylde, han vender på hovedet. The cartel station Godt shut kruse. down. The rebels might be able to Sådan. come out in force. Der skal du være uden S-Cruise Albino. Så har jeg været en færdig mand. Lad os gå over og lave side mission herovre. We've got a location on El Polito's personal Ej, fuck, lad os lave den her story mission, den er alligevel på We've got vej. a location on El Polito's personal car. Steal it, so our techs can analyze. Må jeg lige hoppe ud over her, eller hvad? Det må jeg ikke. Nej, så tag trappen lige ved siden af. Det skulle da federe at hoppe, mand. Fyr. Der er jo en sti lige her. Det er der. Det kan alle se. Jeg begynder så småt at bevæge sig ind imod feltet. Vi laver lige noget rafting. Ja, river rafting. Så, hop ud her, ikke? Ja. Der er nogen, vi kan dræbe lige bag os også. Det gør jeg lige. Ja. Eyes on a small group of tangos. What? Round must have gone right past his head. He knows he's in trouble. Er I klar? Er der nogen, der droner eller eller andet? Jeg kan godt blive Everybody drone. hold up, we got a hostage. Got one. Hey, we got a narco. By the stack I'm of looking at a tires. small group of tangos. Heads up, we got a turret. Jeg tager turreten. We rattled somebody's cage. En drone kan altså ikke blive ret langt væk. Nej, men det er derfor, jeg siger, man. Der er nogen, der burde gå op i talent points til at tage det dræbe droner. Whoop. Hov, det var sgu en civilian. Så er den der ude at play. Nej. Fuck! Okay, jeg var også noget længere frem, end I var. Det var ikke helt meningen. Ja, jeg døde også. Jeg kom til at deploy en drone, der jeg ville trykke... lægge mig ned i stedet for. Ja, perfekt. Det står bare freecastet på mig, mand. Det var lidt til grin. Det er op ad bakke. Noget af rester. Nej. Nå. Kill den accent, der. Så er jeg tæt på noget så.
Men hvordan fungerer det, hvis der er en, der hopper fra, og så kan vi spille sammen igen senere, eller hvad? Det er ingen eneste. Ja, det tror jeg. Jeg kunne godt lige bruge lige at få vasket noget tøj og pakke noget ting til, jeg skal afsted der i morgen og sådan noget, og så jeg vil nok gerne smutte ham en halv times tid. Ja. Det er fint. Det tror jeg ikke er nok problem. Så kunne vi også rende ned og handle imens, hvis det var. Kan man komme op i den der kæmpe kran? Det finder vi fandme ud af, om man kan. Det skal jeg fandme, for så skal jeg hedde nærmest snipe deroppe. Det er du. Det kan du. Der er en stige herinde. Der er stige, ja. And target number 3. I'm seeing 2 narcos here. Next to that sports car. Marking a tango. Close to that local. Det ser altså ikke ud til, at jeg kan. Get down before they see you. Hej igen. Hej igen. Det er som det kunne man ikke helt. Nej. Guys in a small group of tangos. Looks like we riled him up. He's dead. Tror den er nede. Hang back. That tango might spot you. Jesus. Nej. Nej! Ikke to ned, eller hvad? Nej, jeg er ikke nede. Jeg kom bare til at deploy en drone i stedet for at lægge mig ned. Det var det, jeg lavede også. Sådan. Nu er jeg lige så høj level, som jeg er på min anden account her. Så ved I cirka, hvor lang tid jeg har spillet. Enemy killed. Jeg er oppe i den der turret der nu. Ja, det kan jeg se. Ja, det kan jeg høre. Okay, han stod midt på vejen. Det var jeg ikke lige klar på. Jeg er nede. Jeg er på vej. Jeg kommer op til der, hvor det... Han er bag dig næsten, tror jeg. Jesper. Hvad? Bag dig. Han er oppe ved dig. Der er ikke nogen oppe ved mig. Der er en under dig. Nå, under ham, det er noget andet jo. Også, altså, der var en, der løber på trappen der. Der er en fucking gul Lamborghini. Ja, det er dem, vi skal stjæle. Think I can wear this with my Class A uniform? Tror du der ikke er flere nu, eller hvad? Nej, jeg tror ikke, der er flere. Hvem skal med i Lamborghinien? Jeg ved, der skulle være skud her et sted. And there's a bloody condom in the glove box. Make that 2 bloody condoms. I guess that confirms. Der er kondom i handskerummet. Der er 2. Even if the condoms come standard, it's a sweet fucking car. I never could understand the narco bling. You get an expensive whip, put chrome rims on it, then you just drive it around the same dusty towns you were driving around before. You totally want one of these cars, don't you? Fancy car, fancy suit, still the same street, so what's the point? Air conditioning. Jeg kommer hen nu. Skal vi tage og køre i en konvoj her, eller hvad? Der er plads til en mere. Hvad? Der er plads til en til i den her. Du kører bare, Mulle. Jeg tænker forrest. Nej, jeg kan ikke tage den her. Fuck, Lip. Kan tage en af de der garbage trucks derovre, eller hvad? De store lastbiler. Ja, det skal jeg godt. Det skal jeg lige se. Jeg tager en af de store her. Får dem til højre. Det er virkelig lidt at se. Hvad fanden har jeg gjort på den her bil? Nej.
Now it's up to Bowman and the Activity. They'll check the car's GPS for locations where Yuri and Polito may be hiding out. Nomad, we finally got a 20 on Yuri and Polito. The Activity cross-referenced the car's GPS with that description you got from the prisoner. They're at a hunting lodge. Rumor has it they use that spot for their enhanced interrogation. Put them in the ground for me. Make sure they feel the pain. Så drenge, skal I have et lift? Ja. Kæft, mand. Det er jo en turbodiesel, jo. Jeg skal bare lige have sandt, skal bare være færdig derinde. Kan du lide mit ride-køle? Mm. Alright, I'll drive. Hvad fanden laver du? Prøv at køre du. Så har du planteret mig, dit svin. Jeg kan godt lige vide, om der er forskel. Kører den hurtigere eller langsommere end før? Den kan ikke køre langsommere. Nå, skal vi lige lave den sidste side mission, der er? Ja, så kan vi call den break. Kan vi lige, ja. Er der nogen, der skal køre med i den her, eller hvad? Ja, jeg tager bare et kruse der. Sådan der. Alright, so there's these two soldiers. Der var sådan nogle de der vagter der var efter mig der, så de blev bare pløjet ned i den her. Rosa. Og så kører du også bare ned. Du kunne aldrig få dem på. Har jeg nogensinde set en lastbil så meget offroad som det her? Nej. Yes, det fik mig op. Gør det? Nu sidder jeg selv fast hernede. Så kom med herop. For helvede. Du fik mig skubbet op. Det er helt perfekt, jo. Hold nu kæft, mand. Wow. Vi skal til højre. Du kører forkert, Mulle. Hvad? Du kører den forkerte vej, Mulle. Så er det forkert marker, jeg har. Nej, det er fordi, at du kunne køre begge veje der. Du kan også nu, det er du har de kort vist noget andet. Mig viste den anden vej. Nå. Nej, den her vej. Det er fedt nok, at man begynder sådan at have det er sådan flere og flere, sådan som om at det er området, man har frigjort, der bliver større og større. Ja. Altså sådan, man har liberated dem, eller hvad man skal sige. Også bare det der med, at det ligesom er self-exploring. Altså det der med, at når man explorer et sted, så kommer der missioner der og sådan noget. Ja. Det ser ud som om nu, at det er den sidste mission i det område her, vi har. Den der story mission, den er sådan en kongekrone, og der så er det gain access til den der hunting lodge for de der... Så efterlader du os bare. Fuck din bil. Got it. Fuck, get away from there. Jeg har fået en ny bil herovre, drenge. That's it, we're clear. Side mission er lige her, ikke? Jo. Men det ikke tryk på den.
Get to the next antenna. Clock Det er for sent. Bil. Okay, Osper Botte, du skal køre lige om, når han kommer på. Ja, afsted med dig. Nå, det er bil, du skal stjæle, eller hvad? Nej, vi skal op. Bare følge grøn. Vi skal op til den næste antenne. Ja. Den er deroppe til venstre. Og det skal gå stærkt. Jeg har 45 sekunder. Venstre. Venstre. Ja, henover. Don't let up, man. Use up half our time to find that antenna. Fuck! Er det op her, eller hvad? Ja, op til venstre. Ja. Den er god. Stop. Så er du trykker. Good job, people. Nej, bare efterlad mig her. The cartel can't call each other. Og bilen den ruller bare ned. Den er dansk af. Kumpas, this is Pagatari. Because of your victories, my men are Det er fedt, den bare triller. Good morale makes a stronger soldier. Yes, hope makes men fight. But our fight will need more than sentiment if we are to succeed. Don't worry, Pac. This party's just getting mad out. Skal vi tage hovedmissionen, og så se om vi gør det her område færdigt, eller hvad? Ja. Så er det vist et godt tidspunkt at holde pause på, nemlig. Let's pay these fuckers back for what they did to Sam. I don't care how you do it, so long as they both end up dead. Så er det fandme bare guns first, altså. Yep. That's one tango down. Har du fået nakket det, der skal nakkes der? Ja, ja. Kommer med her, du kan nakke. Ja. Your LT's trying to run. Højre. Ja. Okay, kører. Det er der drive-by. Ja. Jeg skulle tro, vi var sorte, altså. Hvor de bare med sådan en kæmpe trumlegun der. De hedder der med flækket ind på deres latterlige gård, og det er helt perfekt. Ja, jo flere, der var mange skud, der er i den her bil til den her minigun. Ja, der er rigtig skud. Jeg har ikke flere skud. Har du ikke flere skud? Jeg har ikke flere skud. Ja. Jeg tror, det er ubegrænset. Jeg har ikke. Du har ikke flere sådan. Du er simpelthen bare en nar, du er. What? Så. Hvad så, Kruse? They got reinforcements. I got it. Siger du noget, Kruse? Han spørger dig om noget. Hvad? Jesper spørger dig om noget.
Ingenting kørende. Ja, det er på højt for mig så åbenbart. Hvad siger du, Jesper? Du siger what, og så spørger han... Hvad siger du? Ja, nu jeg skruer lige ned. Ja, tak. Sådan der. Nu vil jeg høre noget, tror jeg. Hallo. Du sagde, what? Spørger jeg hvad? Nå, det var bare nogen, der var efter os. Vil du køre ind full blown her, eller vil du snigeren? Ja, bare full blown der. Jeg holder den bare i bunden. Og Martin? Ej. Skulle være væk i 20 minutter, så skulle jeg også lige ned og klippe, så blev 20 minutter lige pludselig til 2 timer. Halvanden time. Ja. Men er det ikke her, eller hvad? Den der hunting lodge. Hvad er det, vi skal? Jeg tror, det ligger lige fremme her. Gain access. Og en helikopter der i hvert fald, og en bil. Jeg tror, vi kører mus væk. Jeg tror, det er over ved helikopteren og bilen derovre. Ah! Ja, må være herovre. Der er en lille vej, der går ned herover. Ja, jeg tror, det er over ved den der helikopteren. Der er huset nede til højre. Det er jo på det hus der. Lige præcis. Så åbner du bare. Så holder du bare lige her, kan flygte det hele, det er perfekt. Kommer der ikke dem ud af ved leje, eller hvad? Stay alert. Åbenbart ikke. Jo, der er nogen på den anden side. Wow, tak. Døde du? Du kørte mig ned. Full on. Jeg kommer lige ud af dig. Sorry. Sorry, but I'm not. Det er bare at have det for XP, vel der. Nå, jeg går indenfor. Yes. Du går foran Jesper, for jeg tror, der kommer en masse. Her omkring jer. Move in. Watch those Tror jeg okay her. corners. Vil du parkeres her, eller hvad? Skal jeg blive i bilen? Det er bare parkere. Okay, der er en kælder her. Den er sådan lidt halvbange for at gå ned af. Ja, der er mange dernede. Jeg har ikke nogen Okay, jeg kommer ud så. Kan vi ikke bare kaste nogle granater dernede? Jo, jeg ved ikke, altså de er ikke lige der. Men på map ser det ud til, at der er mange dernede. Kan man komme op? Jeg har lige en drone dernede. Ja, fedt. Der er ikke en skid hernede. Der. Der er sygt mange. De er hernede, de der... Nej, hvad er der hernede? Hvad ligner det, der er? 2, 3, 4, 5, 6 mand eller sådan noget. Hvis vi bare tager det stille og roligt, så kan vi godt komme hernede. Er I med? Mhm. Jeg sender lige en drone også. Der er en dør. Det er ham på den båd der. Skal vi rejse os og så snakke noget, Kruse? Nej, jeg tror måske, at jeg er ikke sikker på, at vi kan skyde. Men hvis han åbner her og går ind, de kommer om. Det er roligt. Så prøver vi at være på igen. Hej, Pepperen. Hej, Albino. Har du savnet mig? Altid. Jeg har lige opdateret Windows 10. Der var lige kommet en update i dag. De har fundet bundet nyt. Der er en tæt på, lige under siden. Ja, fuck. Kan I skyde gennem glasset overhovedet? Nej. Nej. Jeg kan kun se en herinde nu. Nej, det kunne jeg ikke. Så står den på kylde. Men når du ikke bliver skud? Nej. Jeg kan ikke se flere her. Kan du efter skylde? Jeg har 22 sekunder på min. Jeg er op. Er du op? Nej. Jeg kommer andet. Hvem er ham her fuckboyen? Nej, jeg kom ikke op. Kom ikke op. Stop for tidligt. 6 sekunder. 5, 4, 3, 2,
Den var på 0. Hvad fanden skal vi her? Det går længere ned nu. Så vi skal nakke dem. De går ned under. Skal jeg lige sende dronen derned og scout, eller hvad? Ja. Kan vi så lige må kravle forbi dig? Der står en ned til venstre, og hende i kællingen der, hun kan man ikke se. Men der hvor du er, Kruse, så frem rundt om hjørnet der til venstre, så står han dernede. Ja. Er I klar? Ja. Polito killed. Yuri and Polito have been terminated. You know how Så Kruse, han plukker. Eller en gylde plukker ham bare. Det er ikke mig, der skød ham. Jeg troede også, det var en lang kamp eller eller andet. Og så satte det sig også. op. Jeg frikastede en granat og alt muligt. Ja. Det kunne fandme have været sjovt. Helt sjovt af ham. Skal vi have hans våben? Har han det? Lækkert våben. Jeg ved ikke, om I kan tage det. Synes jeg ikke rigtig umiddelbart. Jeg har ikke set det. Nej, jeg tror ikke, man kan tage det. Jeg har ikke set noget våben. Så er der sådan nogle brydningehoveder i hver område. Det er efter mange, hvor meget den er... Det er svært der. Prøv at zoom all the way out. Det er godt nok... Hold kæft, mand. Det er det, jeg siger der. Så er det kun sådan et lille område der, vi har taget. Den der La Yuri i El Polito. Ja. Holy fuck, mand. Der er meget endnu så jo. Det er nice. Nå, lad os rende ovenpå. Og så kan folk lige rende AFK og sådan noget. Vi kan i hvert fald til, at vi har klaret det der. Jeg tror stadig, der er lidt mere, vi kan discover her. Og der står, hvis man går ind på map, så er der sådan nogle steder, hvor der bare står spørgsmålstegn. Spørgsmålstegn. Hvor der står unknown places, og så kan det være, at der var nogle ting der til os. Nogle missioner måske. Jeg går op i revive speed. We'll let the rebels know where to find these. Okay, så går jeg op i droning. Hvad fanden er det for en lille loft dungeon, Kruse? No? Den her lille loft dungeon her. Skal vi lige have en tur på de... Skal vi have en tur på de røde laner? Nå, hvordan fungerer det med at logge ud her og sådan noget? Vi skal først hen til checkpoint. Bare for at være sikker på, at vi har gemt det, vi lige har lavet. Hvor der er checkpoint hen? Hvordan ser det ud? Dobbelt-tab og tryk 3 gange på Q. Hvis vi trykker map, så er der nogle steder, hvor der bare skal stå checkpoint. Bare kom med herover. Hvor fanden er det? Helikopter. Hvad skal jeg lige udenfor der? Sådan der. Så fyrer du bare, Kruse. Så markerer I bare, hvor vi skal hen. Ja, det er Kylde, der har styr på det. Kylepækken. Albino, du skal hen med det sluger. Jeg skal over og have vasket tøj nu og have pakket alt muligt crap. Det bliver lort. Jeg er over til, Thomas. Du kan gøre det. Hvis der er nogen, der kan, så er det dig. Du er fandme sød, Martin. Okay. Er det lige herhen så? Ja. Mig på den båd der. Så kan du sætte din spand til at henvende hos 10-updaten, Albino. Det skal ikke have noget med at gøre. Ja, opdater mit Windows. Nej, det er kun noget at gøre, når den svinger mig til det. Amigos, one of those prisoners you set free from Yuri y Polito was my brother Julian.
I did not even know if he was alive or dead. Muchas Bare gå hen gracias. og tage noget armor. Og så burde man bare kunne lukke ud nu. Så bare stå her og så logge ud, eller hvad? Ja. Er det bare quit to desktop? Ja. Det må det være jo. Hvad, Albino, skal du så drikke med Below her på fredag, eller hvad? Jeg ved ikke helt. Jo, men skal jeg nok. Jeg skal op til brunch lørdag morgen, så jeg ved ikke, hvor vildt det bliver. Det bliver meget vildt, så. Det skal være stedet kl. 9:30, det bliver perfekt. Så har I bare trykket quit to desktop, eller hvad der ikke? Ja, vi sidder lige og kigger på nogle våben der. For helvede, mand. Så kan du sutte på nogle chokoladekugler, jo. Nu siger jeg quit to desktop. Så hvad der sker. Du kan sgu selv sigte på din egen chokoladekugle, din gøgeunge der. Jeg tænker på, hvis Below han kommer jo. That's racist. Men de smager af gammel cheese og sved, du. Ah. Gerne. Det var sgu hårdt at cykle ind til byen, bare for at hente den forpulede CD. Quit to desktop. Skal sikkert der er nogle Broken Island, hvor